Organisationen Impact har hen over sommeren sendt 60 unge til Honduras for at hjælpe børn i slummen. Thomas Hjort og Tobias Melgaard er to af de unge, der har valgt at bruge 3 uger af deres sommerferie på at drive en fodboldskole for børn i Honduras. Velkommen til Middagsmagasinet, og velkommen til jer. Tak. Og Thomas, du har jo været teamleder dernede. Hvordan er det sådan at skal lede nogen, som er ens jævnaldrende? Ja, det er en stor udfordring, og det er en rigtig speciel oplevelse, men jeg synes, det er en god læring også. Det giver meget. Og så er det også bare, når man sammen, altså unge mennesker, vi hjælper jo hinanden, og det er jo ikke, fordi man er teamleder, at man så står som en eller anden stor boss over alle de andre. Altså, det er jo bare lige til at holde styr på nogle praktiske ting, og sådan lige gå for, hvis der er et eller andet, man rammer ind i. Så jeg synes ikke, det er noget problem overhovedet, slet ikke, når man har sådan nogen som Mathias med. I taler jo spansk, eller der bliver talt spansk dernede. Ja. Og du taler spansk, Mathias? Jeg taler spansk, ja. Hvad betyder det i forhold til børnene, at du sådan kan kommunikere med dem? Det betyder jo meget, specielt projekter, som vi kom til, og det vi lavede dernede med fodboldskolen. Det kræver lidt indimellem, at der kommer nogle formelle beskeder, og indimellem kræver det også, at der bliver skældt ud. Og det kan man selvfølgelig også gøre på gebrokken spansk, eller måske endda på dansk. Men indimellem så havde jeg et brug for mine spanske kundskaber i hvert fald. Men det er jo heldigvis noget som fodbold er jo nærmest sådan et universalt sprog, så det er jo noget, som er nemt at formidle og tale igennem også. Og det er jo ikke for, at de her børn de skal blive professionelle fodboldspillere eller blive enormt gode. Det er jo for at have et eller andet, I kan samle dem om. Jeg ved, I har også været på nogle udflugter med dem. Men skal vi lige prøve at se nogle billeder fra fodboldskolen? Det synes jeg, ja. Ja, det er marshmallows, eller hvad? Ja, det er faktisk. Vi var på et børnehjem, som vi malede, og en af de ting, vi lavede med dem den sidste dag, da vi var færdige med at male, det var at invitere dem hjem, hvor vi lavede bål og snobrød med dem. Og det er et billede fra en af udflugterne, vi blandt andet var på, hvor vi tog mod til en grøn græsplæne, som er en sjældenhed i Honduras. På billederne, vi ser nu, der kan vi se sådan forholdene, som vi havde sådan til daglig til fodboldskolen, som jo egentlig bare var en grusbane med store sten og klipklapper og hvad der ellers lige var. Her der ser vi sådan en trøje, fik alle børnene, som vi kan se, sådan en rød trøje, ja. Han rundt i, så det prægede jo hele billedet op i slumkvarteret. Her der tror vi var lavet en konkurrence på sådan nogle mål, vi har sponsoreret med dernede, som en af aktiviteterne en dag på fodboldskolen. Men hvordan tager de her børn imod, at de kommer derned? Og jeg ved, I har været dernede før, også nogle af børnene er genganger, altså de har været med. Fornemmer I, at det er sådan, de ser frem til? Jamen jeg tænker jo lidt, det er ligesom, at mange danske børn har været vant til, at vi selv var vant til, at vi var børn at komme på nogle sommerlejre eller på nogle fodboldskoler og sådan nogle ting der. Altså, der er den der stemning der af, at der er virkelig nogle mennesker, som her gerne vil mig og har et stort overskud, og det er, nu er det de her børn her, det handler om. Så den oplevelse får de jo også, at der er nogle voksne, som virkelig ikke skal andet end bare være sammen med dem, og det drejer sig kun om dem. Og så er du ret i, at der er mange genganger. Og de kunne faktisk huske kampråbet. Vi lavede sådan et kampråb, som vi brugte alle dagene stort set dernede. Og de kunne faktisk huske kampråbet fra forrige år. Så det må jo betyde lidt, at det ligesom er noget, de har glædet sig til, og noget, som virkelig giver noget også. Hvad giver det jer? Altså en ting er, at I giver børnene den her oplevelse i godt en uge, ikke? Men hvad giver det jer? Hvad har I selv med hjemme? Et overskud, synes jeg. Selvfølgelig fysisk, så er jeg meget, meget udmattet, da jeg kom hjem den her gang, fordi det tager på kræfterne at være sammen med så mange børn hele tiden, og også en stor gruppe unge mennesker afsted. Men sådan et psykisk overskud, synes jeg næsten. En fantastisk kulturel oplevelse også. Det er noget fuldstændig anderledes, end hvad man kan finde herhjemme i Danmark. Og så De få gange, hvor man virkelig bare kan se sådan bort fra sit eget behov, det giver sådan en fantastisk ophøjet, nærmest sådan næsten magt, kan man sige, over sig selv, at man virkelig kan se bort fra sin egen behov, og så se, hvad det egentlig er, børnene har brug for, og give den gas, også selvom at vi ofte var ramt af sygdomme, og vi var trætte og udmattet. Du siger ramt af sygdomme? Ja, klassisk diarré, det bliver man desværre ofte ramt af, når man skal afsted til andre steder. Det hænger nok sammen med, at vi ofte led af bønnemos og frityrestegte banan og hvad der ellers lige var. Så også nogle andre bakterier, man er vant til. Ja. I har flere billeder fra fodboldskolen. Lad os lige prøve at se. Ja. Der tror jeg, det er ved afslutningen, hvor Mathias han står der ved at lave kampråben med børnene. Og her der, hver dag sluttede vi med, at børnene fik en lille fortælling og en historie, og vi bad lidt sammen med dem, og det tror jeg, vi er i gang med her. Og nogle venner her af dagens konkurrence også.
Her er vi på besøg ude på den lokale store fodboldklub i byen, hvor at, vi fik lov til at se spillerne træne og tog billeder sammen med dem, og et par stykker fik lov til at skyde strafspark på dem. Og det var deres store idoler, som de kom ud og besøgte. Dem, som de indimellem så i fjernsyn, hvis de har sådan et derhjemme. Og dem, som de ligesom er deres forbilleder. Ja. Mange af dem vil jo gerne være professionelle fodboldspillere, så det var dem, de ligesom kom ud til. Er det drømmen for mange af de her børn, er det at blive professionelle fodboldspillere, fordi det også er adgangsbilletten til et andet liv? Ja, præcis. Det er jo et kæmpe håb, der ligger i det der. Så det at komme ud og besøge de her fodboldspillere var rigtig stort for dem, også fordi at mange af spillerne talte til dem, og træneren talte til dem og fortalte dem om, hvordan de selv også har haft en opvækst, som måske mindede om børnenes her, og opmuntrede dem til at tro på, at de kunne blive til noget, om det lige var fodboldspiller eller andet noget. Jamen, det var bare sådan, altså, de fik sådan en pep-talk om at blive mere kæmpe for, at jeres liv har en stor værdi. Og man kan sige, hvis jeg må sige noget der, så er det i høj grad også det, som ligesom er konceptet i det. Nu er det fodboldspillerne her, deres forbilleder, som ligesom kom med en pep-talk og gav dem opmærksomhed. Og det samme prøver vi på, når vi kommer derover. Og det er lidt det, der er sådan ideen bag det, at vi kommer over, og så bruger vi vores tid på at være sammen med dem, så de virkelig føler, halløjsa, det giver noget det her. Også give dem en tro på fremtiden, på ja, at det nytter noget. Ja, lige præcis. Fordi ellers er det svært, så mange af dem ender, som vi vist også har nogle billeder af, på gaden, hvor et barsk liv, hvor de sniffer lim og tjekker og stjæler. Ja, for I var ude en dag også og delte mad ud på gaden, altså blandt gadebørnene, og I har nogle billeder der faktisk. Lad os lige prøve at se. Ja. Ja, det var en rigtig, rigtig barsk oplevelse. Vi smurte nogle sandwich og tog noget saftvand med ned til de her børn, som virkelig lever på gaden og har deres dagligdag og liv og gang dernede. Og det er skræmmende at møde de her, som Mathias siger, der er høje på lim, fordi at de har så store smerter, at det er den eneste vej, de rigtig har løsning. Ja, der har vi så et æsel på en fodboldbane. Ja, en lille udfordring. Ja, der er lidt af vilkårene, som blev budt dem derovre. Ja. Før der kunne vi se, hvordan også sådan lidt forskellige fodtøj, de møder op i. Nogle møder op i klipklapper og barter eller nogle sandaler der, eller sådan. Det er meget primitivt noget af det, men alligevel så formår de jo bare at brillere med den der bold, der er fantastisk. Men hvis vi lige skal vende tilbage til det her med gadebørn, altså det er en dag, I går ud og deler mad ud til dem, og man kan sige, det er jo bare en dråbe i havet. Hvordan oplever man ikke også en håbløshed ind imellem, ikke sådan i forhold til det? Jo, og en magtesløshed i hvert fald. Man kan sige nu, det, som du siger, det er bare en aften, vi kommer derned, ikke også? Men vi ved fra ham, der har hans daglige gang blandt dem, at det betyder noget for dem at komme ud og møde nogle unge mennesker, som også og stå og snakke lidt, eller at få det her spise. Vi tog i ungdomsfængsel og spiller en enkelt fodboldkamp og snakker lidt med de drenge og piger, der er derude. Og det betyder noget for dem, selvom det er så kort en oplevelse. Ja. Og desværre så er statistikken blandt dem, der simpelthen er endt på sidste stoppested, som var dem, vi mødte her. Der taler statistikken sådan lidt imod dem, fordi at ham, som vi var ude med her, som har sin daglige gang blandt de unge, han siger, at ud af 80, som han har og arbejder med, så er det måske en, der kommer ud sådan i det lange løb i den rigtige ende. Ellers så kommer de lidt ud, og så ender de ofte tilbage igen. Ja. Så det er sådan lidt frem og tilbage. Og derfor er det også svært for ham at sælge det til nye medarbejdere, til hans arbejde her, fordi at det er en lidt lav succesrate at arbejde under. Men, og derfor er det virkelig brug for, at der er nogen, der har lyst til også at støtte de her ting her. Men hvordan er det for jer? Nu har I været dernede flere gange, og nogle af børnene, det er jo altid, der er vel nogen, man knytter sig mere til end andre, og nogen, man bliver sådan glad for. Hvordan er det, at skal sige farvel til dem igen, og så vide, at de bliver efterladt til ikke så gode vilkår? Det er selvfølgelig hårdt, men samtidig også dejligt, fordi at det, at man knytter sig til nogen, det betyder virkelig bare, at der er sådan en følelse imellem det, ikke? Og med i spillet. Men det er sådan lidt spillereglerne, som man går ind på. Banen, den er kridtet lidt op. Vi ved, at vi skal derover en måneds tid. Det kan så være, at vi kommer tilbage igen, som vi jo har gjort nogle af de sidste gange. Men det er sådan lidt spillereglerne, og det eneste, vi kan gøre, det er bare at give den gas, kan man sige, den tid, vi er derover, og så være for dem. Nogle gode oplevelser. Men netop det også at knytte de ting her, det gør jo så også, at Mathias og mig måske tager næste sommer igen, fordi der er nogen, som man har knyttet sig til, man gerne vil lov at hilse på. Jeg sige, er der plan om, at I vil afsted igen? Det kunne godt tænkes, ja. Ja, hvis der er penge til det og sådan nogle ting, der er selvfølgelig flere ting, der spiller ind, men det er klart, at nu har vi været der begge to gange, og selvfølgelig betyder det meget og fylder det rigtig meget i ens liv og ens dagligdag. Det er klart, at der er tit, man lige lader tankerne flyve hen på Honduras og på børnene derovre. Okay. Tak skal I have, fordi I kom her i dag. Selv tak.